komme op? Hvordan kan den køre op, eller hvad? Du skal bare sætte dig. Jeg så grin. Jeg så ved dig. Se! Du må heller ikke køre i rutsjebanen alene. Jeg skal med. Hvorfor kører den ikke? Du skal vente. Har de sagt op, dem der skal tænde den? Er der ikke en knap, man skal trykke på, eller sådan noget? Nej, du skal vente. Hvad står der? Der står et eller andet der. Hop ind! Det har vi jo gjort. Kan du høre dem? Ej, man kan være en papkasse oppe i sædet. Ja, men du kan ikke. Du må ikke komme ud. Jamen, jeg skal bare have den til at starte. Hvorfor starter den ikke? Du skal vente. Jamen, jeg kan da ikke sidde her hele dagen. Nå. Nå, det var da nemt. Vi fik en 50'er. Tryk skip. Nå, det har du gjort. Bim, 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 bim. Nu har jeg trykket skip. Okay. Ja. Okay. Blue! Se blue! Det er blue. Hvad er det, vi skal finde nu? Er det sådan noget gas eller sådan noget? Ja. Okay. Det er en af vores første games. En af mine første games. Og du har prøvet det mange gange. Hvordan kan de gøre... Ej, fed. Hvorfor er det, der bare skal være en type, der ikke gider at trykke skip? Kom nu videre. Nu kommer Yellow. Og hvad er det? Han kan ikke se dig, hvis du har papkast på. Er det sådan? Okay. Men Green, han tager dig bare i papkast. Ja, Green, han kan godt... Han, det er fordi, han kan mærke... Okay, der er kun en, der er død. Det gør det. Okay, og hvad så? Gas derinde! Der er gas! Så skal vi finde dig... Hvor løb du hen? Den vej, okay. Nej, jeg bruger... Okay, nu er der en, der skriver til mig på det, hvad jeg gider godt lade være. Jeg hører Green. Jeg løber lige en runde. Jeg hører Green. Okay, bare hold dig i live. Motherfucker, nu kommer den der kylling der. Man må ikke, det må man ikke sige, Oliver. Ja. Det må man må ikke bande. Nej! Skynd dig, hop! Hop! Ja? Ej, det skulle jeg lige have vidst noget før. Kan man så komme væk fra den? Jeg venter her. Jeg finder lige dig, så kigger jeg på dig i stedet for. Der er du. Så gå ud og find de der. Der er ikke nogen. Se der! Jeg så den anden, der var fuck og killing. Ej, du må, det må man ikke sige. Oh. Det var bare mig, der kom til. Det var... Jeg kan høre, hvem der kommer. Er det green? Ja. Se, den går lige ved mig, der. Den går derude. Uhyggeligt. Hvorfor er det ude? Skal jeg prøve at gå ud? Ja, jeg prøver at gå ud til ham. Nej. Ej, så løb. Ej, det er hende der pigen der. Wow. Gemme dig ind i krotten med pigen. Nej, det er ikke... Ja. Jeg gemmer mig bare. Jeg ved godt, hvad I laver derinde. Vi laver ikke engang noget. Nå. Jeg troede, I spillede kryds og bolle. Ej, nu er det er der en anden farve, det der. Blev du fanget? Gjorde du? Nej, den har ikke mere strøm på. Nej, er det rigtigt? Ja. Hvad er det for noget skrammelværk? Skal vi ikke spille så ind i stuen? Jo, så sætter vi den til opladning.